Her er Allan. Allan er ikke nogen helt, men han er vores histories hovedperson. Allan er et lukket menneske. Han er ikke glad for at tale med andre. Ikke fordi han ikke kan lide dem, de er bare ikke interessante. Han er ligeglad med, hvad folk tænker, for han tænker ikke selv på andre. Allan er ikke dum eller ond, han klarer sig bare meget fint selv. Vores historie starter en helt almindelig dag, hvor Allan er på vej til arbejde. Det han ikke ved er, at denne dag ikke bliver helt som de andre. De dage han synes, der er så mange af. Hej. Arbejder du ikke op på første og på telemarketing? Jo. Yes. Jeg arbejder på AVS. Hvor lang tid har du arbejdet på telemarketing? 21 måneder. Okay. Ved du hvad jeg læste i en gratisavis i dag? Jeg læste, at gennemsnitsmennesker griner 10 gange i døgnet. Jeg tror, jeg griner meget mere end det. Det er ikke helt korrekt. Gennemsnitsmennesker griner 5 gange i døgnet. Har du aldrig hørt om kildekritik? Skide gratis aviser. Morgen, Allan. Hej. Hvad så, Allan? Er den gået i stykker? Det er skide aftenhold. De piller med mine indstillinger. Hvad mener du med, at du ikke kan tage imod mit tilbud på godt forlig? Jeg har aldrig hørt om en børneafdeling, der ikke abonnerer på godt forlig. Prøv lige at høre efter en gang. Alle sammen, som I måske har hørt, så er Connie gået hen og blevet langtidssyg. Men bare rolig, vi har fundet en glimrende vikar. Det her det er Mette. Og hun skal tage Connies plads, indtil Connie er blevet rask igen. Og hun har prøvet det før, så hun ved godt, hvad det hele drejer sig om. Okay, det var det hele. Og Mette, du kan sidde herover ved siden af Allan. Hej, jeg hedder Mette. Hej, Allan. Ja, altså hvis du får brug for noget, eller bliver i tvivl om noget, så kan du bare sige til. Okay? Ej, en sød pony, du har på din baggrund. Det er ikke nogen pony. Det er en Jermitsdottir. Ja, det er Midgårds eneste nulevende flyvende hest. Den gror vinger på level 34 og får guldblisler på level 50. Du er sjov. Hey, Paladin! Hey Sorcerer, tak for et succesfuldt Mephisto run i går. Nice items. Selv tak. Du kan ellers lige tro, der er kommet en alternative character på mit arbejde, der har nok attack power til at destroy mit shield. What? ASL? ASL? Ja, du ved, H6 location. Nå, ja, nogen af 20 vil jeg tro, kvinde og Odense. Lol, Sorcerer, hvad sker der? Nå, men skal vi snart have en quest? Jeg vil gerne have min Jeremitsdottir op i level. Okay, jeg henter lige en cola, så er jeg klar. Jeg spørger lige Night Elf, om han er game. Helt sikkert. Hej igen. Skal du med i morgen? Med? Hvor skal du hen? Hen. Jeg skal ingen steder. Jeg mener til festen. Nå. Til personalefesten. Jeg plejer egentlig at gå til albansk om fredagen.
Vidste du, at i Albanien, hvis man ryster på hovedet, så betyder det ja, og hvis man nikker, så betyder det nej? Nå, men kommer du noget? Jeg har ikke helt besluttet mig endnu. Ja, hej, det er Allan. Jeg kan ikke komme til albansk i dag. Jamen, jeg ved godt, det er kort varsel, men der er kommet noget i vejen. Det er en nødsituation. Så får jeg mit oplæg om albanske vandrehistorier på næste fredag. Lamtemir e Dashu Moisus. Jamen, er du ikke forelsket i mig? Nej, Allan. Jeg snakker ikke albansk nu. Du er meget sød, men... Ja, nu har det været rart at kunne flyve væk på sin Midgårdsdottir. Eller fantasipony. Jeremitsdottir! Hej. Hej. Det var 10 gange. Det var 10 gange. Ja, du havde ret. Et gennemsnitsmenneske griner 10 gange om dagen. Nå, ja. Ja, jeg tror ikke, jeg har meget med det. Hvad er der sket i dag? Det her til festen, mand. Nå. Og således skete det, at Allan oplevede noget, han ikke plejer. Hvad der skete med ham? Hvad der egentlig skete med Allan? Han virker anderledes. Fik han det, han ville? Eller bare, hvad han havde fortjent? Vores historie slutter i hvert fald her. I leave the suburb right now. Bye bye now, mom and dad and big brother. You'll see me at Christmas, not before.